Ja, og jeg står så her med manageren for FC Lokomotiv, Alexej Spatatov. Og Alexej, du har jo selv fortalt, at FC Lokomotiv er kommet for at vende op og ned på den danske fodboldverden. Da. Spændende, spændende, ja. Men det må man sige er lykkedes ganske godt med etableringen af klubben. Da. Men Spatatov, hvad er det for nogle typer af spillere, det drejer sig om? We have lots of money. Ja, det er vel også en vigtig detalje, når man skal opbygge en stærk spillertrup. You should take some. Ej, ellers tak. Det er ikke så godt, det der. Tommy, your wife, she like. Yes. Take it. Jørgen, kan vi klippe her? Og vi ruller. Det bliver helt utroligt spændende at følge fremtiden for denne prægtige fodboldklub. Vi er i hvert fald mange, som vil glæde os rigtig, rigtig meget til at følge med i FC Lokomotivs rejse mod tænderne i dansk fodbold. Friend Tommy? Yes. My knife. Very sharp. Okay, okay. Da. Yes, ja. Njet.